Forestil dig, du er på ferie i Spanien. Der er en familie vågner op om morgenen med en trang til en ægte spansk madoplevelse. I er træt af alle de turister og restauranter, og går derfor ind på Enjoy Locally og søger. I kigger efter madoplevelser og ser, at en familie lige i nærheden udbyder en autentisk middag med spansk paella i hjemlige omgivelser. Hos familien er der rigeligt med vin i glasset og masser af mad, og der er en positiv og varm stemning i lokalet. Hele oplevelsen giver dig en følelse af, at du er en del af den spanske kultur, og du er allerede spændt på at tage hjem og fortælle dine venner om den her helt specielle oplevelse. Vi er Helena og Niklas fra Enjoy Locally, og det I lige har hørt om er en typisk oplevelse, der vil være på vores kommende platform. Enjoy Locally skal være oplevelsernes svar på Airbnb, hvor tusindvis af mennesker fra forskellige lande udbyder og køber autentiske oplevelser i lokalområdet. Enjoy Locally gør det nemt for iværksættere at sende oplevelser til salg uden en stor risiko. Vi hjælper dem med at udlede deres drøm, og når konceptet engang bliver succes, vil det skabe arbejdspladser i hele verden, og allerede nu har vi det første aftaget på plads. I skal vælge os, fordi vi virkelig tror på ideen, og vi brænder for at komme i gang. Vi brænder så meget for at realisere Enjoy Locally, at vi har valgt at gå i praktik i egen virksomhed de næste 6 måneder. Så den her virksomhed vil blive en realitet. De 25.000 vi søger om, skal vi bruge til at lave platformen for Enjoy Locally. Det er simpelthen alfa og omega for os at komme godt fra start, så vi fremstår seriøse og professionelle, og senere kan skalere op, når det bliver aktuelt. Det vil skabe større synlighed og større trafik og mere kundestrøm. Og jeg ved fra tidligere erfaring med virksomhed, at et legat som det her vil kunne hjælpe mig frem. Så derfor håber vi meget på en positiv melding fra jer, at vi er blandt de heldige, I vil hjælpe og føre vores drøm ud.